Teleglobe, owner of one of the largest global telecommunications networks. Fuglemanden har sendt gaverne af sted med postvæsenet. Hvis verden får dig at vide, så må jeg ikke blive ved med at være død. Hvem våger og forstyrrer Gud? Kære Gud, vil du ikke nok lade det blive pool i der 5 år, børn? Jeg tror slet ikke, at Niels kommer. Det er jo lort! Og barberblad! Velkommen til Spørg Dr. Morten. Mange seere skriver, at de har svært ved at skelne mellem deres regnorme og deres flygler. Det er ikke så svært, folkens. De bliver bare en stor svensknøgle. Her er en almindelig dansk regnorme. Lad os kalde dem Kalle. Og her er et koncertfly. Men jeg er ikke sikker på, hvad der er hvad. Og derfor tager jeg min store svensknøgle og... Dette må være regnormen. Fordi den laver denne ulækre splatlyd. Og dette, folkens, må være koncertflyene. Fordi de lavede denne hårde, næsten musikalske lyd. Simpelt, ikke? Ingen må vide, at pulegaverne bliver bragt af postvæsenet. Jeg vil blive ved med at være verdens herre. Max! Altså, Henning.